Hej, jeg hedder Henrik. Jeg hedder Maria. Vi vil lige lave en lille video-teaser til jer omkring, hvorhen du kommer til at arbejde, hvis du skal have et arbejde her. Vi sidder i det store mødelokale her, inde i Odense C. Og er i gang med at skrive det opslag, som du kigger på nu. Til verdens bedste arbejde på verdens bedste arbejdsplads. Nemlig, jeg er direktør, der stifter af Skovrejser, og du, Maria? Jeg er teamleder. Og vi sidder derhenne og arbejder, og derhenne. Og det er sådan et kontorfællesskab med en del andre virksomheder også, henne i Kongensgade. Og ja, hvad kan man sige om arbejdspladsen? Vi har nogle fester, nogle arrangementer, nogle Super fleksibel arbejdsplads med arbejdstider. gratis frokost. Så kom og få en samtale med os. Vi glæder os meget til at se dig.